startet? Hej. Okay, vi sidder i en bus. Hold nu kæft. Ej, undskyld. Okay, vi sidder i bus på vej til hvor vi Sverige, Silkeborg. Vi er 10 minutter inde, eller 15 minutter inde i busturen, og vi er meget sultne, og vi har muligvis snart spist alle vores snacks. Nej. Okay, hvad skal jeg sige? Okay, vi skal på skiferie. Det har I sagt. Ej, hold nu kæft. Jo, prøv at se. Vent lige. Nej, Asma. Nej, vi laver lige Asma. Vent lige. Ja. Okay, først der skal vi til Silkeborg. Så skal vi til Frederikshavn. Og så skal vi til, hvad hedder det? Det der, hvor vi skal hen. Nej, det der Göteborg. Og så skal vi til sådan, videre i Sverige, og så skal vi til Oslo for at komme til Støden i Sverige. Jeg er svenske. You think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. Så er jeg på Mærkster, og den gik ud efter 3. Okay. Det er bare mit flag. Det må bare ikke blive vådt. Nu var vores bus væk. Ja. Så det var ligesom det. Det er rigtig godt ned. Det er ligesom den update for nu. Hej. Hvad? Nu står vi og venter på bussen. Så og venter på bussen. Men man kan jo ikke høre det, hvis du sidder og snakker. Den kan ikke lige komme. Ej, nu kommer den! Ja! Hvor er kommet? Silkeborg. Vi må komme, og Lotte sover stadig. Skal de vise, hvor den Lotte? Hallo? Kan man høre hende snort? Nu er vi bare kommet, Annemone. Vi er bare kommet, og Lotte sover, og de larmer ret meget. Det er ikke så godt. Så er ved at være bedtime. Ej, klokken vi er ikke engang på færgen. Hej, vloggen. Ej, Mira! Nu tager vi med. Okay, nu er vi så ude i toilettet. Og Mira skal pisse nu. Nå, men det er i hvert fald update for nu. Vi holder lige pause på tank, og vi er halvvejs. Der er 1 time til at være ved færgen. Okay. Så vi er der. Man kan jo ikke høre, hvad du siger. Ej, vi er der lige om lidt. Nu. Vi er der lige om lidt. Ja, vi er der lige om lidt. Jeg vil også sige noget. Hej alle sammen. Vi er snart på færgen. Og så skal vi rigtig bare mumse gumse. Og vi skal være der i cirka 3 timer. Ej, jeg bøvser. Ej, jeg kan jo ikke overleve den der bævtur. Vi opdater lige, når vi er der. Jeg har lige et spørgsmål. Opdaget, vi har lige blevet råbt af en gammel mand. Der var lige ved at køre ned. Vi er inde. Det her sted. Aya, say something to the vlog. Jeg vil gerne have taget lidt bag. Jeg vil hjem. Nu sidder vi og venter. Jeg skal virkelig. Er der nogen, der har noget at tilføje? Jeg vil hjem. Nej, du vil sgu da ikke hjem. Nej, altså jeg er enten ved at være der nu, eller vil jeg hjem nu. Update på vloggen. Jo, hallo, er der ikke nogen, der vil med på toilet? Ikke lige nu. Vi sidder herinde i børnerummet. Er der nogen, der vil med på toilet? Mikkel er lige update til vloggen. Det skal jeg også. Der er ikke nogen, der gider gå med mig. Jeg er gået og pisser. We are here at the Berlinen and we are going to taste test. We're gonna. Can I get a little bit? Alright. Oh, don't worry. Må jeg lige dufte? Vi laver lige. Sexy, baby! Yeah! Oh yeah! Oh yeah! Den duft. Hallo, den kan smage noget. Kom. Du skal snakke imens. Hvad? Du skal lige snakke imens. Nå, jeg ved ikke, hvad jeg skal snakke. Now we are going outside. Holy moly, this is tough. Mikkel. Hej. Ja. Okay, så jeg synes, at der kommer børn.
Hallo, der kommer børn, og vi ved ikke hvad. Og de bider. Hvor er han? Hvor er han nu? Hallo, hvor er han henne? Hallo, det er noget. Jeg tror, jeg bliver ked af det efter den anden. Ej, okay, vi sidder med Frida og Henry, som bare lige spånede herinde. Og han begynder at bide. Og Frida her, hun er rigtig sød. Så ja. Prøv lige at kigge derovre. Ja, Frida, prøv. Ej, Frida, har du set den plante derovre? Frida, prøv lige at kigge. Ikke for det. Okay. Nu skal vi skrue af. Skal jeg lave status? Okay. Status er, at vi skal af, eller de siger vi er i land, men det er vi også slet ikke. Nej, nu ser vi sådan. 35. Prøv at se, hvor meget vi er rodet. Nej, det er nu okay. Nu er vi på vej af endelig. Jeg har mistet mit ADHD-kick. Ja, desværre. Det savner vi meget. Men nu går vi ned her. Det var fedt. Okay, så det der sker nu er, at vi muligvis går det forkert sted hen. Men ikke noget. nu ringer Mette efter Christoffer, så vi kan det er tip-top det her. Rigtigt sted hen. Ja. Det var update for nu. Se. Ej, jeg må lige sige noget. Det er faktisk beautiful. Må jeg sige noget? Ja. De der mennesker på 5, de er fucking syge. Ej, ja, de vil bare skille os ud af det. Okay, nu står vi udenfor, og klokken er 4 om natten. Ja, nu er bus. Vi er lige været på tanken. Og vores bus holder lige foran os. Ja. Det er virkelig koldt. Nu prøv at se, hvor lyst det er. Fordi der er bare sne over det hele. Turist. Nå, det var det for ej, Strøm på dine her. Så de skal lige lave det. Ja. Nu er vi i bussen. Hallo, jeg har fået udslidt. Vi får syg. Men vi gider. Okay. 3, nu. Okay. Welcome to Nu Sweden. er vi fucking startet. Bunker. Vi er der om, like, 30 minutter igen. Ja. Ja. 37. Der er lidt dårlig stemning her i bussen. Ja. De der to, derfor det bliver lidt sur. De har fået lidt søvn. Welcome to Sweden again. Welcome in Sweden again. Velkommen, det vil sige velkommen. Støtte. Ej, så er der kun der. Tag mod sydøst af Stotingmarken mod Virsnomarken. Fortsæt i 1,5 kilometer. Hej vloggen. Mit øje. Det kan godt være, det er min. Så vi stod på ski i dag, det gik fint nok, og nu har vi fået vores hytter. Det er ret lang tid. Og vi Skilsmester på. Okay, status her, vi løber. Og der er ingen af os, der har jakker på. Vi løber fucking hurtigt. Fordi at vi skal ned til jacuzzi nu. Og der er ingen af os, der har jakker på, så det er fucking koldt. Ja. Okay, nu er jeg kommet. Er det ikke der? Og vi kommer. Ej, det var smart. Okay, nu er vi kommet ud fra svømmehallen. Og der står, det er blevet helt frosset, fordi det var vådt. Jeg har lige købt noget slik. Outfit. Jeg vil lige lave outfit. Det er det ens outfit. Very beautiful. Ej, der kommer en bil nu. Ej, det skal ikke køre ned. Ja, det er også det i Sverige. Hej vloggen. Nu sidder vi her. Nå, hvem er det? Det er dig, din fucking bitch. Okay, så lad mig ligge først. Ja. Altså, vi bliver bedt om at være stille. For nogen, der er 5 værelser væk. Og vi var 5 værelser væk. Prøv at tænke på alle de andre, de kunne høre os fucking højt. Ja, så nu sidder vi og spiller, hvad var det? Røvhul. 500. Røvhul. Det er ikke 500 der, bitch. Kan du ikke lige se min kort, når jeg sidder sådan? Nej, det er ikke. Men det var hende, der lagde, var det ikke?
Hende der. Jeg hedder Alma, jeg har et navn. Nå. Det var bare hende, der... Nu er dag 4, er det det? Altså dag 3 vil ske dag 4 på vores generelle ferie. Det er ret svært at høre os, fordi jeg lige har sat kæden over. Klokken er... Mira, hvad klokken er? Jeg ved det ikke, godmorgen. Til hvem? Sådan. Klokken den er 7:39. Mig og Mira vil så tidligere i dag. Hvorfor har jeg fået endnu? Fuck, jeg tabte en kop. Du kan ikke skue en kop. Ja, vi har lige altid. Da jeg kom derind, lugtede der. Ja, det Og nu mig og Mira. Da jeg kom der, eller da jeg gik ud, lugtede der sikkert. Hej. Nu er vi på vej ud for at stå ski. Mig og Mira, vi går lige ud først. Vi er rigtig tidlige på den, fordi vi kan ikke lide at være på. Nej, vi skal ikke vaske cut-off fra at lære. Vi skal ikke vaske potter op langt. Så nu går vi. Kom nu. Ja. Hej hej. Jeg har en kort med. Men hvad er det så? Ja. Hej alle sammen. Nu har vi haft frokostpause. Så nu så står vi her. Og I kan se solen om bagved. Den er skal være kommet frem. Det er ret lækkert. Kian og Kalgilde, så står de bagved. Jeg prøver at strukle med Kalgilde ski. Og nu tænker jeg, at jeg vil tage ud af bakken. Okay, er I klar? Så for satan da. Så er det bare gå. Så kører vi sgu bare. Så er det jo vi slalom her. Gilbert. Jeg skal ikke være kørt ned. Hej vloggen. Nu står vi. Der er Carl Gilbert. Nu står vi sgu her på bakken her. Det kan vi se. Er du okay? Det er fandme vildt udsigt. Ja, vi ses. Nu har vi lige, mig og Sille, Sille væltede på vores T-lift. Jeg har pisset lidt i bukserne, og nu skal vi prøve igen. Yes. Wow. Okay, vloggen. Nu er vi så kommet ind efter at sidde på ski, ikke? Kira har lige været hjemme længere, fordi han skulle lige ned i en grøft. Hej Peter. Vi laver lige en vlog. Vi sidder inde og spiller Fortnite. Ej, for fanden da. Day 5. Vi er i gang med at gøre os klar her. Nej. Sig hej til vloggen. Vi var bare ud. Tusind over en ski. Yes. Hej vloggen! Så er vi sgu op og køre off-piste. Ja. Det er sgu meget sjovt. Det er skide fedt. Vi tager mormorruten nu, og så kører vi ud i skoven. Mormorruten, den er virkelig lang. Så den burde være god. Men vi cutter den i halv der til. Ja. Hej. Nu er vi lige faldet. Vi har lige lagt os lidt. Prøv at se udsigten. Shit, man. Ja, nu kører vi sgu videre. Okay, hej vloggen. Det er lidt kaotisk der, for mig og Mira, vi kørte off-piste. Og nu er vi så blevet væk. Vi er blevet væk, og vi har været herude i sådan 40 minutter nu. Men nu kan vi endelig se en piste. Og det er bare ikke der, hvor vi gik op, men vi har fundet en piste, så alt andet lige meget nu. Fuck, jeg er glad. Hallo, det har været fucking hårdt. Men jeg er updated på, at vi bliver væk. Ej, hun skal sige at åbne døren.
Og så flækker den bare. Ej. Jeg nu ringer til Sebastian. Ej, du skal ikke filme det. Jamen, jeg skal sgu da. Ej, din jakke, den er fucking... der er glasskår på. Alma, Og den er helt flækket op. Okay, her er vi også. Vi skal tage ud og ski igen efter frokost. Efter døren er udlagt. Så vi venter på Mira og Sebastian nu. Er du klar, eller hvad? Ser ikke klar ud? Nej, ikke rigtig. Faktisk overhovedet ikke. Ej, hvad kan Kan jeg sige, hvad Sebastian vil være med? Sebastian, han er ved at tage sig sammen til at blive klar. Og Mira, hun fylder sin hjelm. Så det... Jeg er klar. Okay, så skynd dig. Der er lidt en hop her. Hej vloggen. Nu har vi skulle lige stå ved ski. Klokken den er 18:24. Undskyld mig. Og nu er vi sgu i gang med at lave, hvad fanden det er? Det er bøffer. Vi skal have pizza i aften. Nej, vi skal have bøffer i aften. Og vi skal til at pakke i aften også. Hvor fanden skal fritterne være henne? Skal de være på den derinde hjemme? Vi kan lige finde ud af mad. Mira omtager. Jeg har ikke taget nogen af dagen. Hej. Okay, så det er mig, der har ødelagt døren. Jeg gør det lige. Ej, min hud er faktisk så pæn. Det er virkelig ikke. Men vi skal til at spise burger. Ej, jeg skulle lige vise dig. Jeg har lavet mad. Og jeg har fået store burgers. Og Aya, hun har fået en større pande. Og vi har godt til salad. Og vi gør det. Og så har vi ved ikke, hvor vores ketchup er. Hej vloggen. Hallo, der er vand nede for enden af bakken på den her skipist. Prøv lige at køre over vandet. Så det er til onsdag aften. Nej. Hej vloggen. Klokken er 10:10. Er det det? Jeg er lidt ude på ski lige nu. Og vi sidder her. Vi har lige været ude og købe snacks. Og jeg viser lige vores snacks. Så vi har købt så Mira har købt det her fra. Og så har vi købt det her. Det er til mig. Det er min. Og så har Anemone. Jeg har købt dem her til Anemone. Hun skal lige betale mig tilbage. Så har jeg købt det her slik. Og så har jeg købt noget lækkert herovre. Det er her til vlog. Ja. Og blandt selv slik. Kan bare noget. Ja. Så nu skal vi bare sidde her i 2 timer. Okay, vloggen er lige nu, at Alma og Christian sidder i sådan en stol med det der. Og Alma har fået autotune. Fuck, jeg vibrerer helt. Fuck, det er crazy. Alma, hvordan, Christian og Alma, hvordan har I det efter? Jeg er lidt smadret. Jeg har valgt for os. Er det sjovere end flyet? Fuck, det er fedt det her. Den er sød. Ja. Jeg vandt en bamse. Ej, vloggen. Nu har vi så fundet bagen pladser igen. Lars sidder her. Der kommer de kræfter. De får jo ikke deres plads. Nej, de får ikke deres plads. Ja, vi er klar til at køre nu til Danmark. Ved du, hvem jeg er? Vi er i Norge lige nu.
Ja, Silje har til vloggen. Har du stadig der blå mærke efter at solen med vennen? Kim. Hallo. Silje har til vloggen. Så kan du også lade være med at være så røvig og tænder. Lars. Altså, det er jo dig, der bliver slået. Hallo, han sidder og slår ham. Det er godt at lave content. Jeg gjorde det 4 gange uden til sjov. Vi får content her. Det er sjovt at blive kvæl, hva'? Det er sjovt at blive kvæl, hva'? Nej, det gjorde du bare ikke. Jeg kan stoppe. Lad mig være. Jeg kan stoppe. Tak. Ja, tak. Så tager jeg også. Ja, okay. Nu er vi på vej hjem fra skiferie i Sverige. Vi er i Norge lige nu. Snak højere. Jeg har købt det her inde på tanken, og det her det smager lort. Og det er jo smager fint. Ej, må jeg godt smage egentlig? Det her. Ja. Men det kan du lige gøre senere. Og lige om lidt, der laver vi taste-test på vores Følg med! klamme sodavand. Spark mig. Kian, jeg vil gerne lige have lys til vloggen. Flash. Kan du ikke lige... Nej, lys mig. Så nu... Vloggen kan få lidt premium lys her. Nej, lys for mig. Og så nu så er vi i Norge på en taxistation. Og vi skal lige til at køre, vi skulle lige have en pause først. Gå nu væk, Lars! Hvad for noget? Ja. Hej, tak. Vi rød sidder herovre. Vi er lidt træt af. Lidt. Jeg vil gerne ned på... Hallo. Sebastian sagde, at vi måske skulle på... Jeg kan overleve 4 måneder uden opladning. Nej, ikke lige nu. Christian tror jeg. Mener du det faktisk? Ja. Så kom der sgu lys. Vi filmer stadig. Prøv at se Christian så bamse. Max. Ja, han er ikke lige like that. Max. Chase. Atlik. Hvad fanden er jeg kender det ikke. Den her, den smager rigtig godt. Jeg gider ikke have det. Ja, jeg må godt tage det hele. We got the phone on the floor. We got Mette coming. Hej Mette. Christian, hvornår? Hvor er det faldet ned? Eller kinesisk restaurant. Okay, status er... Fuck, jeg ligner død rødt. Det er jo 23.17. Og du venter jo. Nej. Vi skal til og med færgen igen. Hjem. Fordi vi skal hjem nu. Vi skal fandme hjem. Jeg er jo hjem. Det er nu. Det er fandme nu. Ja. Fandme ikke senere. Og så næste gang, at vi kører med den bus igen. Kraftigt med Danmark. Så er vi i Danmark. Nej, det er men vi skal klokken 12:30. Først nu. Så er den en halv time forsinket. Jeg er fucking træls. Vi kan lige vise rundt. Pia ligger og sover, og jeg vil gerne hjem. Jeg ligger og ser til vloggen. Jeg ligger og ser på det. Så vi skulle komme af færgen, gutter. Så nu går vi af. Jeg gider ikke lige opdate mere. Det er klokken 4. Ja. Vi landede. Okay, det er lige jeg har ikke haft update. Jamen, hvorfor den sidste? Okay. Hvornår opdagede vi sidst? Det kan jeg faktisk ikke huske. Er det på restauranten? Jeg tror det ikke engang. Jeg har ikke opdaget det i lang tid. Vi har i hvert fald været på en kinesisk restaurant. Ej, med dommerkurs. Så Det har vi lavet opdate. Har vi det? Okay, og så har vi været normalt. Og så har vi bare kørt i bus, og så har vi sovet, så har vi været på en færge. Filmede du på færge? ja, det tror jeg ikke. Ja, jeg filmede, jeg var blevet sovet. Nå, ej, gjorde du også Ja, mig? det var ret sjovt. Ej, det vil jeg gerne. Nu skal vi af. Det her det er slutningen af vloggen. Hej, det var virkelig en hyggelig. Det var verdens bedste tur. Yes. Hej. Og jeg håber, at du skal sende videoen. Farvel. Mit opslag. Vi ses måske igen. Jeg er på efterskole, så det er nok. Jeg er her ikke.
Ej, hold kæft, der er 4 måneder til. Ej. Jamen, jeg er der ikke næste gang i tager en film. Jo, på skolerejsen. Og på Lilleskolefestivalen sikkert også. Ja, men så er det en her rejse på ungdomsskolen. Okay, er du klar til position 3, 2, 1?